Hej så, folkens. Jamen, jeg tænkte, det var lidt tid til en ny lille opdatering her. Jeg kan ikke engang huske, hvad den sidste video har været, men jeg har været spenderet de sidste par dage i Seattle, som er en meget fed by. Og har hængt ud sammen med ham. Jeg var på workshop ude ved Mount Rainier, som også var meget sjovt. Vejret var ikke sindssygt godt, så vi fik ikke rigtig nogen stjernehimmelsbilleder. Men jeg mødte nogle mennesker, og det var jo sådan set også lidt derfor, at jeg gjorde det. Og så har jeg været i Seattle, og faktisk hver aften hængt ud sammen med ham. Dave, som var ham, der havde workshop. Så det var cool. Jeg har fået nogle solnedgangsbilleder og noget fra Seattle. Ja, der kørte jeg fra i går. Jeg sovede her i nat. Det her, det er Ruby Beach. Som jeg havde forestillet mig, at jeg skulle have en solopgang ved. Men jeg har sådan en rimelig diset. Klokken er, det ved jeg ikke, en halv time efter solopgangen. Jeg tror klokken er 6:30 om morgenen. Men har er rimelig cool alligevel. Der er sådan en hel sø her, der er fuldstændig spejlblank. Og så har vi stillehed lige herude, som I nok kan høre. Og så er stranden her, det er simpelthen, det er måske derfor det hedder Ruby. Jeg ved ikke, hvad Ruby betyder, men alle sten her, det er simpelthen bare fine, rundslebede sten, helt ned til den mindste, til den største, smutsten, fuldstændig en masse. Så langt øjet rækker. Dem stavler folk så åbenbart sådan rundt omkring. På den der har de stavlet nogen, og heromme er der stavlet helt vildt mange på den her. Det kan være, jeg skal stavle en også. Har jo ellers en lille kugle med nogle klipper ude i vandet, og ja, jeg havde håbet lidt på, at solen sådan ville skinne igennem, så man kunne få sådan nogle solstråler i noget af alt det her dis. Men det kan være, det kommer. Hvad er planen? Planen er de næste par dage at køre ned langs med kysten her. Jeg håber sandelig, at jeg får lidt solnedgangsting halløj her. Så var jeg jo. Det havde jeg helt glemt, mand. Jeg var på noget, jeg fik anbefalet af en, der hedder Jason, som jeg også mødte på den der workshop. EMP Museum, som står for Experience Music Project, tror jeg, eller sådan noget andet. Som er et museum inde i Seattle, hvor de jo har, det er jo ligesom herfra, hele grunge-tingen er fra. Så de har sådan hele Nirvanas historie. Og en masse af de guitarer, som Kurt Cobain, hans smadrede i sin tid. Så det var jo lidt et must at gå ind og se det. Eftersom det jo ligesom er Nirvana, der er skyld i alt det musik, jeg ligesom hører i dag. Så det var jo ligesom en no-brainer at gå derind. Og det viser så, at det også er den anden halvdel af Science Fiction Museum. Så der var alle mulige remedier fra science fiction film, og jeg skal komme efter dig. Så det var jo overdrevet det fedeste museum, jeg til dato har været på. Det var jo super cool, mand. Så det er jeg glad for. Jeg havde købt parkering til 3 timer, og tænkte, det er nok alt rigeligt. Og jeg nåede ikke engang at se alt det, jeg gerne ville, fordi jeg skulle tilbage og hente bilen, og så skulle jeg så op og mødes med Dave. Det var sgu et overdrevet fedt museum. Helt klart, hvis man er til rockmusik og science fiction, så er det et must at se, hvis man er i San Francisco. Der er kraver her til gengæld. Og så er der også ret meget drivtømmer. Jeg ved ikke, om I kan se derovre. Der ligger en hel del. Der er sikkert masser nede langs ved stranden. Og derinde selvfølgelig. Og her. Og den der rimelig store drivtømmer. Det var vel alt, tror jeg. Jeg sovede i bilen i nat.
og gør det nok også i morgen. Ja, jeg tror det er jo det. Nu vil jeg gå lidt herhen af og se om jeg kan få nogle fede togebilleder. Togebilleder. Men ja. Det var alt for nu. Jeg ved ikke hvornår I får den her video. Først om et par dage højst sandsynligt. Så det er vist også et stykke tid siden jeg sidst har lavet noget rigtigt på hjemmesiden, så jeg må vel hellere få lagt noget op. Og det kan være jeg skulle se hvad der er filmer. Overvej her. Jo, men altså det er jo meget sejt. Det her, jeg ved faktisk ikke om det er havgus eller om det er tåge eller hvad der. Det er meget sejt, men altså, solen har vi jo også stå op deroppe. Altså solen går ligesom ned herude. Så jeg ved ikke hvor meget solopgang man sådan vil få her. Men altså jeg tænkte at man, det kunne være den farvede noget. Det er jo lidt orange. Det gjorde den ikke. Ikke i dag i hvert fald. Men jeg er heldigere i morgen. Nu vil jeg stoppe inden det bliver for meget plader. Vi får lige et slutbillede af verdens største samling af smutsten. Det er helt vanvittigt. Det er vildt, de bare alle sammen er. Og der er en der ikke. Der skiller sig lidt ud. Ja. Yeah. Stilhed. Og herr Nielsen siger tak for nu. Vi snakkes ved. Hey.